føler mig for fuld. Hvad? Jeg føler mig for fuld. Af hvem? Det ved jeg ikke. Hvornår følte du dig sidst for fuld? Lige nu, lige før. Og hvad siger din fornemmelse der? Jeg har ingen fornemmelse. Men af og til vender jeg mig rundt sådan her. Men jeg kan ikke se noget. Det lyder altså ikke så godt. Hvem gider egentlig forfølge dig? Ja, det er mange. Hvem? Banken, for eksempel. Din bankrådgiver fiser da ikke rundt og udspillende, eller? Så kender du ikke min bankrådgiver. Han faxer, mailer, sender Twitter og taler aldrig om andet end den livsforsikring, som er fuldstændig nødvendig, hvis jeg vil undgå, at det hele ender galt. Forestil jer et flyttefirma ved navn Holger Danske tabe en vaskemaskine ned fra 4. sal. Pas på! Kig op! Eller hvis det lige præcis er dig, det går ud over, når en rigtig religiøs bliver religiøst rasende. Bum! Så ligger du der i alt for mange sprægte dele. Hvem kan det ellers være? Det er Inder Stasi. Hvad? Det er Inder Stasi. Hvem fanden er Inder Stasi? Inder Stasi er det organ, der kontrollerer os ved at appellere til vores eksisterende ønsker om at leve et godt og succesfuldt liv. Inder Stasi appellerer til vores ønsker om at være en god borger. Inder Stasi appellerer til eksisterende egenskaber, såsom lydighed, ansvarlighed, fornuft og forfængelighed. Og hvis du ikke overholder de her egenskaber, så melder Inder Stasi dig. Til hvem? Styrelsen for sjælelige anliggender. Jeg er den eneste, der aldrig har hørt om Inder Stasi og den der skide styrelse. Jeg har altså heller aldrig hørt om den. Styrelsen for sjælelige anliggender er jo en hemmelig organisation, som har til opgave at beskytte dig, mig og borgerne. Jamen, du er jo syg. Jeg vil sige, at jeg er syg. Men det er du. Hun er ude at løbe. Hun er ude at løbe helt alene. Og kun med sig selv. Hun løber forbi en overvægtig kvinde, der sidder på en bænk og spiser wienerbrød. Jeg hader fede mennesker. Du hader ikke fede mennesker. Jeg væmmes ved dem. Du er ikke bare væmmes ved dem. Du ser det i dem, du ikke selv ønsker at være. Jeg synes ikke nødvendigvis, at det er sødt. Hva? Eller socialt hensigtsmæssigt, at jeg føler det, jeg føler, men det gør jeg altså. Hun er lige ved at falde over en sten. Hvordan kan hun bare blive ved med at æde og æde og æde? Hvor svært kan det være at sige nej tak til fede kager og ja tak til gulerødder? Der er 120 milliarder, millioner mennesker, der dør af underernæring, og så sidder hun bare der og æder. Det er sgu da klamt. Det er vulgært, det er ulækkert. Men det kan jo være en sygdom. Gud, er det ej en sygdom? Hun sætter tempoet yderligere op, imens hun forsøger at fortrænge billedet af en kagekrumme, der har kigget sig ind mellem to deller. Den har ligget der i en uge, og den er blevet gammel og råden. Den har fundet sammen med et gammelt grønt stykke toastbrød. Hey, toastbrød, hej, krumme. Skulle vi ikke til at flytte sammen? Jo, det tror jeg vist nok lige, vi skulle. Ja, sammen har de udvidet deres territorium. Man kan ikke fortælle fede mennesker hemmeligheder. Hvordan kan man stole på et menneske, der ikke engang kan holde styr på sin egen krop? Hvis man ikke har styr på sin krop, hvad fanden har man så styr på? Pludselig føler hun en særlig form af misundelse. Her er en krop, der har dødsligt. Den har meldt sig ud. Den er ligeglad. Den skal ikke helt sådan producere en ny og forbedret udgave af sig selv. Den kan gøre, hvad den vil. Den har adgang til alt det, som jeg kun kan æde i skam. Efterfølgende stram. Hun sætter tempoet yderligere op. Fuck, jeg hader fede mennesker. Med fede ejere. Det er bare hurtigt nu. Mine venner hader også fede mennesker. Og deres hunde hader fede hunde. Og hun når i mål. Tør sveden af panden og ser på sit ur. Nej.
fornemmelse. Jeg har ingen fornemmelse. Men af og til vender jeg mig rundt sådan her. Men jeg kan ikke se nogen. Det er den overvågning, jeg er helt sikker. Siden de begyndte at springe sig selv og os andre i luften, er der jo ikke den offentlige bygning, der ikke er overvåget. Ja. Det lader ikke meget plads til den indre psykopat, der tit af kameraer alle vegne. Ja, der er de der. Nu er der så et kamera. Det er bare en sko. Med et kamera inde i. Og det har overvåget os hele tiden, og det er højst sandsynligt derfor, du føler dig for fuld. Der er ikke noget kamera i den sko. Jeg ved ikke, hvad det er. Et kamera gør ved mig. Men når jeg ser det, har jeg bare sådan lyst til at lave og det er ikke af hensyn til Anastasia, som gud må sidde og kede sig. Nej, det er selve kamera, som gør mig helt electric. I'm on. Somebody is watching me. Hvorfor så ikke gør det ekstra? Der er ikke noget kamera i den. I dag kan man faktisk fremstille kameraer, der er så små, at man ikke kan se dem med øjnene. Nej! Jo! Nej! Jo, man kan! Og det er alt sammen terroristernes skyld. Det har skabt en eksplosiv vækst i overvågningsbranchen. Se! Og det er her, man skal investere, hvis man vil have noget for pengene. Men jeg føler mig for fuld. Ja! Og du er mistænkt. Og du er... Alle er mistænkte. Men nogle er mistænkt end andre. For eksempel hende den stærkt sorthårede, som er dårlig dansktale og højtråbende og garanteret har et bombebælte spændt om maven. Ja, eller... Ja, ham, som jeg så nede hos bageren, som sendte mig det der blik, I ved, I kender godt sådan der. Din lille luder. Når først Sharia bliver jeg, før jeg ser brysterne af dig og pisser dig i kussen. Ja, de er så maskuline på deres pizza i pizza, wallah, inshallah-agtige måde. Og de kører bælgebiler og går med kæder, og så er de sammenhold. Og jeg må ikke være en del af deres sammenhold. Jeg vil virkelig gerne være perker. Det vil jeg gerne. Men hvis jeg ikke kan få lov til at være det, så skal de i hvert fald heller ikke. Jeg får bare lyst til at skyde dem. Jeg ved da godt, det ikke er alle, der vil save brysterne af mig, men der er nogen, jeg ved du. Og hvis jeg så ellers er i stand til at tænde den indre psykopat, ja, så kan de for min skyld hænge girlander af overvågningskameraer op. For mig gør det mig kun mere tryg. Hvem er de? De? Ja, så kan de hænge overvågningskameraer op. Jeg troede ikke, at du troede på Styrelsen for Sjælelige Anliggender. Jeg har ikke nævnt noget om den skide styrelse. Det er alt sammen terroristernes skyld. De har gjort mig til et menneske uden hemmeligheder. Alle vegne bliver registreret, når jeg køber en sandwich ned hos Adlu, når jeg bruger min mobil, når jeg bruger min GPS, når jeg kører i min bil, når jeg bestiller min online luder og søger efter seksuelt værktøj. Ja, selv lige nu, hvor jeg sidder og er diskret og intim, så er der et kamera lige her. Der er ikke et kamera her, men der er Anastasia. Det er hverken Anastasia eller terroristerne, der har slået dit privatliv ihjel. Det er kapitalismen. Sig ikke det ord. Det ord, du lige sagde. Kapitalisme? Det ord gør mig vanvittig. Jeg havde da for fanden ikke regnet med, det ville betyde, at jeg ikke kan åbne et eneste vindue i mit eget hjem. Hun synes, han overdriver. Hun synes helt sikkert, at han overdriver, men han er ikke til at stoppe. Jeg er spærret inde i mit eget hjem. Det er jo ikke fældsyd. Skvatter ud af vinduet, vel? Det vil jeg ikke det, men han heller ikke spærres inde. Du er så åndssvag. Det er dig, der er åndssvag. Jeg har faktisk lige været til brystscreening. Hvad sagde I? Ja, der er bare ikke noget.
Jamen, der kan du se. Hvad kan jeg se? Du er bekymringssyg. Gider du at lade være med at stå og fortælle mig, at jeg er bekymringssyg? Men det er du. Du bekymrer dig om alt. Og du smitter mig. Han går hen og tænder en smøg. Og han gør det kun for at provokere hende, for han er jo ikke ryger. Bare for at markere. Du ved godt, jeg ikke tåler, når du ryger. Men du stresser. Sluk den cigaret, eller gå udenfor. Jeg vil ønske, at vores liv gik i tur. Hvad mener du med det? Det ved jeg ikke. Er du stress? Ja, fanden er ikke stresset. Og hvis jeg er det, så er det fordi, du stresser mig. Du lyder deprimeret. Nej, så deprimeret. Er du ved at forlade mig? Der er jo ikke andet end en forsigtigt, tryghedssøgende genfærd tilbage. Er du klar over, hvad du står og siger? Hun går ud i gangen og tager overtøj på. Husk sikkerhedsbæltet og den der nye godkendte barnestol. Husk at rygning dræber. Husk at radikale muslimer dræber. Og husk at norske, lyshårede, højreorienterede dræber. Husk kun 6 stykker frugt om dagen. Og husk at balancere grøntsager fra Afrika. Husk at vaske hænderne, når du har været på toilettet. Og husk ikke at røre ved vandhanen, når du slukker. Husk at læse. Og husk, når du går på biblioteket og læser en bog, så skal du også vaske hænder efter dig. Og husk, i trafikken er alle stresset. Og husk at børn ikke er konfliktsikre. Og husk, at der er talater i plastikgrænser. Og husk at undgå parabener. Husk at holde din mobil væk fra øret, når du taler. Husk kun gå til navnet. Og husk at holde din kæft. Hun skrider. Og han tænder en Prince Light mere og lyder følelsen af dødsforagt mere end selve smøgen. Han trodser døden. Han render rundt i sit køkken og føler sig så dejlig rock'n'roll. Back in the USSR. Og så får han lyst til kager. Fede, usunde kager. Og der skal være mange. En af hver slags. Nej, 2. Fucking 3 af hver slags. Og så bare æde dem. Og ikke fint og langsomt som min mor, der kan spise et jordbær i 6 bidder. Nej, der skal være masser af kage. Og tøjet af. Jeg vil være nøgen. Helt ren og nøgen, men sammen med en kvinde, og så bare smøre hende ind i kage, og så æde hende og slikke hende over det hele. En kajkage oppe imellem ballerne. Det er det, jeg vil. Det er jo ikke sådan, vi gør. Nej, når vi er kæreste. Nej, vi tager på kurophold. Hvor man stages, spiser sushi. Så taler vi om, at vi føler os helt renset. Vi har sådan en sprød fornemmelse af velvære, hudpleje og harmoni. Ja, det er også dejligt. Knippet i kage er fandme noget andet. Lidt efter er han faldet ud. Musikken har mistet sin magi. Han kan høre sine lunger pibe. Han kommer i tanke om billeder af rygerlunger og føler faktisk, at han under aske. At døden har lagt sine hænder omkring hans hals. Så helt ærligt var det ikke meningen, at vi skulle fortælle en helt normal historie.